Jimmy og mig, vi har været ude og køre 4-5 gange. Han er blevet noget bedre. Han har også crosser derhjemme. Nu skal vi prøve at se, hvordan han klarer sig her. På den første strækning, der er sådan lidt teknisk besværlig. Det her, det er den strækning, der var det lige ved at gå galt. Og det gjorde det så der. Er du okay, Jimmy? Nå, Jimmy! Ja, det kan jeg da se. Kør nok lige hurtigt nok der. Er du okay? Ja, lige skift spor. Så lige er botanikken nu af hjelmen. Og hvis I lige ser efter, så kan I se, at Jimmy han har støvler på og knæbeskytter og alverdens ting og sager. Det har vi, når vi kører hernede. Så, nu kommer vi til en sektion. Det bliver spændende at se, hvordan Jimmy han klarer den. Han giver ham bare gas. Hvad satan? Det var godt gået det der, Jimmy. Hvordan? Stil og roligt, Jimmy! Her skal du op og stå, ikke også? Hånda, ja, så sit der halvvejs ned. En af de ting, man skal mestre, når man kører enduro, det er koblingskontrol. Når I kører motocross, så er det i hvert fald... Jeg har aldrig kørt motocross, men nu har jeg snakket en del med Benjamin om det. Så vidt jeg kan forstå, så er det bare bundgas stort set hele tiden. Den skal bare have fuld rulle. Sådan er jeg overhovedet ikke, når man kører enduro. Slet ikke. Her skal man lære, hvordan man kører langsomt, ligesom her, ikke? Og den skal files lidt i koblingen ind imellem. Hvordan er det at køre enduro? Og det er hårdt, som I kan se. Jimmy han er allerede ved at være færdig. Så er det godt, at han har sin dundkraft med i form af mig. Den får han nok brug for lige om lidt. Det ser ud til at blive dyr i bagdækken med den tur her. Sæt dig ned, Jimmy, om bagpå. Sådan der, ja, så er der mere tryk på. Op! Ja! Sådan. Og som I kan se på Jimmy nu, så kan man vælge at køre kloge spor, som jeg gør. Og så kan man vælge at køre mindre kloge spor, som Jimmy gør. Men det gør man kun første gang. Så finder man ud af, hvor man ikke skal køre hen. Det er meget bøvlet at komme derfra nu. Er du træt, Jimmy? Jeg har bare sidestikker helt roligt. Skal du lige have en pause? Ja. Kom, jeg skal løbe og spille hard eller køre så stærkt. Ja. Så skal du huske at vælge din ruter med lidt større omhu. Lige se en lille smule fremad, ikke bare på forhjulet. Fordi lige pludselig så ligger du rundt i et eller andet spor, du kan ikke komme op igen. De er fuldstændig umulige at komme op af de spor der, ikke? Nu tager vi en rute, der er lidt lettere end den, jeg lige havde planlagt. Så tror du går totalt kold. Så når vi kører en duo sådan her, så holder vi en pause for hver 20 minutter eller sådan noget. Så har vi camelbacks på, og så holder vi lige en drikkepause der på 5-10 minutter eller sådan noget. Og det foregår så i totalt lækre naturomgivelser, ligesom her. Vi kører rundt ind midt i junglen her, stort set. Hele tiden en eller to fingre på kobling og forbrems. Så når man kører sådan nogle områder her, så vil man helst ikke ned til venstre nu. Ned i de der dybspor. Så skal man lade være med at køre og kigge på dem. Fordi det man kigger på, der kører man hen. Sådan er det bare. Så man skal is i maven. Også når man kører på noget, hvor man bare slet ikke skal falde ned. Og så skal man kigge der, hvor man gerne vil hen i stedet for. Så vi er sgu ikke de eneste, der har fået den her i dag. Hej! Så ryger han på røven. Stille og roligt, Jimmy!
Ned i første gear, lad den motorbremse. Jamen, han troede, han var verdensmester i dag. Det her terræn her, det piller hurtigt den fornemmelse ud af maven på hende. Det her terræn, det har en tendens til at gøre en ret ydmyg, ret hurtigt. Det kan jeg godt lide. Ja, yep, der kan I bare se. Ikke godt. Det her ler, det er sætter nede ved glat. Det er bare lidt nemmere, når man kører alene, fordi så kan man køre lidt hurtigere. Eller hvis Benjamin er foran, så er det ikke nemmere, så er det bare farligt, for han kører fucking hurtigt. Han kører motocross, han tror det hele, det går ud på at komme først hele tiden. For mig er det rettet bare om at komme helt hjem og hygge mig. Ha' det sjovt herude i naturen. Helst med en hel krop og en hel motorcykel. Prøv at se, hvor flot det er her. Jeg tror, vi ser 100 km her. Den der kan man øve på. Hvordan man kommer over sådan en. Sådan her. Hvordan gør man det? Man laver hurtige vendinger her. Sådan her. Styr det helt ud. Få en meter ud til venstre her. Og helt frem med foden. Og så her. Pumpen i forgaflen. Hvordan? Det er det, jeg synes, der er sjovt ved en uge. Der man skal kunne alt det her tekniske noget her. Hvordan? Jeg føler det pænt hårdt det her, fordi jeg trænede ben i fredag, sådan for alvor. Sammen med Oliver. Det vil sige, jeg står jo halvvejs op hele tiden. De er der har stået på ski, I ved hvad det betyder, når vi står på slalom, kalum, carvingski, ikke? Sådan at stå sådan halvvejs op hele tiden. Det er så hårdt. Især når man lige har trænet ben. Og kører han for os. Så kan I få lov at se, hvordan han klarer det. Det er ikke så satans let herinde. Det er pisseglat det her lige her. Bare ned her, Jimmy. Fortsæt. Det er simpelthen så glat, det her. Det halvdelen kunne være nok. Hvor sat er det? Når vi bliver træt, så kører vi ud på sådan nogle strækninger her, så kører vi her i 10 minutter, kvarteret eller en eller anden ting. Det er roligt. Det der med at ligge og køre ind i junglen, det er sat ned med hårdt. Jeg futter ca. 1000 kalorier i timen, når jeg kører cross. Det er altså ret meget. Men det fede ved det er, at man mærker det ikke sådan. Ja, nogle gange, når jeg kommer hjem, så har jeg haft en puls på 185 i sådan i længere perioder. Og man lægger faktisk ikke mærke til det andet, når man stopper, hvis motoren går ud eller andet ting, så må man mærke, at man hiver lidt efter vejret. Men fordi der er så meget action, så lægger man slet ikke mærke til det. Så går det opad. En lille brasiliansk lokal bundegård her. Kører stille og roligt.
alt det her, det er bare en stor crossbane. Og nu kører det hele.